Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. Superliga-bolden har efterhånden ligget stille i flere måneder, og bedømt ud fra det store antal fans, som til de sidste par træningskampe har troppet op på træningsanlægget i Lysing, så tyder meget på, at de aarhusianske fodboldfans har savnet at se AGF i aktion. Det er dog ikke kun de mange fans, som glæder sig til Superliga-starten. Det gør spillerne også. Jeg glæder mig til at spille om 3 point. Jeg synes ikke, det er det samme som træningskampe. Der er ikke så meget tænding på. Så glæder mig selvfølgelig til at spille for en masse tilskuere. Spille om 3 point og spille bedre stadion og græsplæne. Det glæder man så meget til efter at spille på kunstgræs i 2 måneder. Hvad glæder man sig som fodboldspiller mest til ved den her Superliga start? Spille om point. Spille på græs. Spille på græs, tror jeg også. Så ned på stadion kommer forhåbentlig en masse mennesker. Det bliver en god... Eller ikke ned på stadion nu, men det bliver dejligt at komme i gang ned på stadion også. Og spiller om point, som Kalle siger, og der kommer en masse mennesker og god gang i den. Hvad er stemningen omkring kampen? Det er langt siden, vi har prøvet det. Personligt så glæder jeg mig rigtig meget til at komme ud på noget græs, ligesom vi var i Portugal. Det tager rigtig hårdt på kroppen at spille på det her kunstgræs, og man får mange små problemer, som gør det måske en lille smule mindre sjovt at komme til træning, selvom vi stadig er nogle små drenge, når bolden ruller.